alt liv, der pibler op. Fejrer livet. Så jeg føler mig lidt som en forårsblomst. Jeg har fået en ny chance. Jeg har fået lov til at gå meget, meget dybt. Og nu får jeg lov til at sidde her og snakke med jer. Og fortælle, at uanset hvor hårdt det ser ud, uanset hvor hårdt det mærkes og håbløst, så er livet på din side. Livet prøver hele tiden at støtte os til udvikling. Og nogle gange, så er det ikke noget, som egoet synes er særlig fedt at gå igennem. Ofte er det ikke nogen veje, vi havde lyst til at gå frivilligt. Det er dem, der er størst udviklingspotentiale i. Men hvordan gør vi det? Og hvor søger vi hen? For at få hjælp. Støtte og hjælp kan føles meget vigtigt, og det kan det også være. Men vejen, den kan vi kun selv gå. Jeg vil sige, at mine rammer har været perfekte til min rejse. At blive sat på en pløremark, uden hus, uden vand, uden strøm, uden toilet. Værsgo. Jeg følte, jeg var med i et reality-program, som hed Alene på pløremarken, du. Alene i mosen. Hvad gør du, når det hele vælter? Det føles som om ting bliver taget fra dig, som du ikke kunne undvære. Penge var der ikke nogen af. Du kan ikke bare lige sådan gå ned og købe et eller andet i byggemarkedet, eller... Jeg havde smerter. Jeg kravlede rundt med rygsmerter. Jeg kastede op af migræne. Jeg rystede, jeg græd, jeg havde angst. Jeg havde det, man kalder et nervesambrud. Jeg var pillet af til skindet. Det er så 8 år siden nu. Og langsomt begyndte tingene at vende. Langsomt begyndte nye rødder at finde vej ned imod jords muld. Langsomt, som jeg byggede grunden op, byggede jeg også mig selv op. Langsomt, som jeg fik energi, kom der solceller, der hentede solens energi. Langsomt, som jeg fandt på at bygge vandopsamlere, så jeg kunne komme i bad og vaske op og vande mine blomster. Ej, det var der ikke overskud til. Det gjorde naturen. Men et bad og vaske op skulle vi jo. Så fik jeg næring til rødderne. Der er så meget læring i naturen. Stormen. Kan I høre det? Regnen, sneen, solen. Alle har deres udfordringer og gaver. Jeg har altid gået op i shamanisme, siden jeg var helt lille, faktisk. Jeg tror, jeg er født shamanistisk. I et meget anderledes kultur, hvor jeg absolut ikke passede ind.
Men jeg legede mig frem til næring i mine små lege, da jeg var helt lille. Så det har altid lagt naturligt. Men efter at jeg kom herud og blev optaget af moder jord og mosen, så har jeg forstået, hvad det er for en rejse, min sjæl tager. Og nu er jeg kommet til et sted, jeg kunne tale meget længe om min rejse hertil. Men det vil jeg ikke lige trætte dig med. Ikke at jeg egentlig føler, at den er trættende. Men den er jo ikke virkelig nu. Nu er vi her. Nu er jeg her. Jeg er kommet hjem. Hjem i mig. Hjem til min sjælskald. Igennem tough times. Og derfor føler jeg, at jeg har en gave at give. Jeg har et lys at lyse. Og jeg har et håb. Et håb, jeg bærer til dem, som måske står på starten af deres Dark Night. Jeg har selv kigget rigtig mange videoer for at finde håb, da det var allermørkest. Og jeg så den ene efter den anden, der havde gået igennem den mørke nat. Og jeg håbede så inderligt, at en dag kunne jeg også se lyset igen. Der sker noget. Jeg er ikke den, jeg var. Mit skin er blevet taget af, jeg har fået nyt skin. Så jeg kan ikke engang rigtig identificere mig med vedkommende, som drømte om at kunne komme igennem. Jeg er videre. Jeg er ude. Jeg er ude på den anden side. Jeg har skiftet min skin. Jeg er transformeret. Og halleluja for det. Halleluja for åndernes hjælp. Halleluja for moder jord, der har holdt mig. Halleluja for alle mine guides og spirits. Det vil jeg gerne ære. Det vil jeg gerne ydmygt takke for. Og det vil jeg gerne bruge min stemme til. Mit talerør, som en YouTube-kanal kan være. Rejsen til rejsens ende. Så kan vi slippe det gamle skin. Den gamle historie. Så kan vi gå frihændet ind i nuet og være med det, der er. Det er, som det er. Det er jeg agent for. Jeg er inspirator. Jeg er lysbærer. Jeg bærer lyset i nuet. Og jeg vil elske, hvis jeg kunne hjælpe dig frem til det sted, til den frihed, det er.
Jeg har ingen idé om, hvordan det vil se ud. Men jeg kan ikke lade være med at sige det, som jeg gør nu. Jeg har ikke noget med det at gøre. Jeg har ikke besluttet mig for det. Det sker. Jeg kan mærke det. Det er som en fødsel. Jeg kan mærke, hvordan det bygger op, når der bare skal ske noget, som jeg ikke helt selv styrer. Og jeg giver slip i det, jeg havde tænkt, jeg skulle lave, og så kommer det. Og den her video havde jeg ikke forberedt. Jeg havde troet, jeg skulle i gang med noget andet. Men jeg mærker pressevejerne. Jeg mærker følelsen af, ligesom vi kvinder, der har født, kender det punkt, hvor vejer går til pressevejer. Det er samme følelse, bare på et andet plan. Jeg er ved at føde mig ud i verden. Jeg er ved at føde min livsmission som sjæl. Og det føles som at elske med Gud. Det føles som at blive oplyst af lys og glæde. Det føles næsten overnaturligt. Fordi vi så mange år har gået og været så begrænset af vores programmeringer. Vi er blevet holdt nede, især sådan nogen som mig, sensitive. Vi er blevet tromlet. Vi er blevet gjort forkerte. Nu er jeg så heldigvis blevet så gammel i går, at jeg ser mit eget værd. Ikke at jeg tror, det har noget med alder at gøre. Men jeg er her. Det er det eneste, jeg ved. Og lige nu giver jeg bare slip i pressevejerne. Der er mange forskellige ansigter. Der er mange forskellige former, der vælter ud af mig. Der er humor, der er visdom, der er barnlighed, der er uskyld, der er spontanitet, der er kreativitet. Der er uperfektionisme, der er perfektionisme. Ydmyghed. Storhed. Det er som et klaver med alle tangenterne. Og lige nu prøver jeg at dele min sang. Mit stykke musik. Jeg prøver at give slip. Og lade sangen, lad musikstykket komme ud af mig. Kan I høre fuglene synger? Foråret kommer, foråret kommer. På min kanal her vil jeg dele nyt, og jeg vil også dele gammelt. For jeg har filmet mange ting i løbet af min proces, som jeg aldrig har delt. Og jeg tror, jeg vil tage en gang imellem nogle ting frem for at vise. For at ære min rejse hertil. Så velkommen. Velkommen. Velkommen til fyrværkeriet. Velkommen til livet. Og det er ikke altid nemt eller godt.
Det kan mærke, der kan godt være dage, der er svære. Men så trækker vi på vores erfaringer. Og holder rum for det svære. Giv plads.